Karibu jambo. Jina langu ni Samia. Tunaweka kunusa na tangusa kutaka Zanzibar ambopa. Marta alikuwa mashida wapatana ya kuku katika shule Zanzibar kwa Februari. Mashinde ativishi Marta. Yeye ni umri ye mirara anisho kovota Aarhus. Marta mi moto wafikanda mimis aroda shaka kukama jenisme vi Zanzibar. Yeye daina antamusmu yu ya osho waka na sasa yeye ni vuvupu tayesi. Anda Zanzibar narisma. Tunaanza from Marta. Jambo jambo. Jeg er simpelthen så glad og overrasket lige nu. Jeg har jo vundet det her ophold med Zanzibar Højskolen, hvor jeg skal til Tanzania i 2014, og jeg kan slet ikke vente med at komme afsted. Det er som en stor drøm, der går i opfyldelse for mig. Jeg kan slet ikke vente med at komme afsted og møde de nye, jeg skal rejse med, og komme ned og møde det lokale folk, og komme ned og dykke med koralfisk, og møde en giraf, og jeg kommer ned og møde den nye kultur. Og jeg glæder mig helt vildt meget til at komme ned og lære at tale Swahili, og jeg kan slet ikke vente. Jeg er så taknemmelig for, at jeg har fået lov at komme afsted på det ophold, og jeg er helt sikker på, at det her det nok skal blive de bedste 4 måneder i mit liv. Hakuna Matata. Nu sukwani Marta Rumtangamaka. Puhuna tuvata susu kwa ali yahale yeva. Yu na vici shun samiki no kuful no maka ni morto. Hakuna Matata.